Man skal tættere på, så man skal høre dig. Once more you open the door and you hear that the heart does go on. You're here, there's nothing up med. Jeg kan ikke huske mere. Og så lige et billede, så skal vi lige filme herude. Skal jeg synge nu, eller tager du billeder? Nej, den film stadigvæk. Okay. Once more you. Ikke så tæt på, jeg så dobbelt så tæt på, Anders.